Barcelona tager mod Real Sociedad på Camp Nou i La Liga. Real Sociedad har ikke tabt 11 af deres seneste 14 kampe, og de har også fundet vej til målet i 3 af de seneste 4 opgør mod Barcelona. Men må det ikke blive en smalt sag for Messi, Suarez og Coutinho at hæve sejren med hjem til Barcelona? Jeg tror dog ikke helt, de kan holde Real Sociedad på målet. Jeg spiller derfor på, at Barcelona hæver sejren hjem, og begge hold scorer.